Velkommen og hjertelig velkommen til den her video. Jeg er lige stået op, og hvis I kan se det på titlen, så har jeg tænkt mig at lave en helt ny make-up-rutine. Jeg ved godt, at jeg har lavet rigtig mange af det her, men der er hele tiden folk, der bliver ved med at spørge, om jeg kan lave nye make-up-rutiner, fordi at jeg hele tiden ændrer min make-up-rutine. Den her make-up-rutine har jeg haft i godt i et lille godt stykke tid. Og jeg kan godt lide, hvordan den er, så der er ikke rigtig noget at ændre. Men ja, jeg vil også lige hurtigt sige, at jeg har taget den her video for Liva, og hun er okay med det. Men lad os lige være komme i gang. Okay, så jeg lige rebet mit hår, fordi at det var helt crazy lige før. Jeg bruger altid headband, så jeg ikke får mit makeup i øjet. Eller nej, mit hår i øjet hedder det. Eller noget, så jeg plejer altid at bruge et headband, og det er bare det her for Shein, jeg bruger. Men jeg starter jo altid ud med skincare. Så sådan den første skincare, jeg bruger, er det den her The Ordinary, og jeg bruger den med Niacinamide. Og så tager jeg det altid lige ud på hænderne, fordi at jeg har set et eller andet stå, og det kan godt så bare tage direkte på ansigtet. Men det ved jeg ikke, om passer, men det er lige meget. Jeg tager det rundt i ansigtet, og jeg tager det altid lige hurtigt lidt rundt i, eller ned på halsen. Ikke at det gør noget, men ja. Og jeg bliver meget rød af det, men det er ikke lige altid, at jeg bliver så rød, som jeg lige er blevet nu. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg bliver. Det plejer jeg ikke at blive, så bare rolig. Det næste step, der bruger jeg den her Drunk Elephant Moisturizer. Hvis det er, I gerne vil gøre det samme som mig, så er skincare faktisk ikke noget, der er sådan helt vildt vigtigt. Det hjælper bare på min makeup, så at det ikke bliver cakey. I kan bare bruge hvilken som helst moisturizer faktisk. Jeg kan bare rigtig godt lide den her, fordi at den passer ret meget til min hud. Nu har jeg smørt det i ansigtet, og som den næste step, der bruger jeg lige hurtigt den her creme. Beholderen her fra Shein. Den creme, der er inde i, er den her CeraVe Moisturizing Lotion. Og den er for tør hud, så hvis I ikke har tør hud, så er det faktisk fuldstændig lige meget med, at I køber den. Jeg plejer altså bare lige at putte den rundt omkring min næse, fordi at der har jeg virkelig tør hud, og så nogle gange tager den også lige heroppe. Ja, det har det med, at når jeg ikke bruger den her creme om morgenen, der når jeg tager min makeup rundt om min næse, så bliver det ekstremt hurtigt creasy og cakey, og det er virkelig særligt lækkert at se på. Så den hjælper rigtig meget for mig, men hvis I ikke har tør hud overhovedet, så bare lad være med at købe den, for den er lidt dyr, så det bare spilder penge, hvis I ikke har tør hud. Det var min skincare, nu skal vi bare lige hurtigt lægge min primer. Normalt, der bruger jeg den her NYX primer, men den kan I se, den er løbet tør for, så den kan jeg desværre ikke bruge lige nu. Den NYX primer, det er min yndlingsprimer nogensinde. Den er simpelthen så god, og jeg elsker den så meget. Så den kan jeg helt klart anbefale, men lige nu, der bruger jeg den her Hello Good Stuff Glow Serum Primer fra Essence. Den virker også ret godt. Jeg kan bare bedre lide NYX, også fordi det er jo et meget dyre mærke, så det virker bedre, når det er lidt dyrere. Okay, så nu har jeg taget den rundt omkring i mit ansigt, og nu skal vi i gang med makeup. Jeg starter altid ud med at lave min brøn, og der bruger jeg den her W7 Brow Grip Instant Ting Ting for normal. Den her så I mig jo faktisk købe for et par videoer siden. Jeg mindes, det var min anden sidste video, der så jeg mig købe den, og jeg kan virkelig godt lide den. Så nu er begge brøn færdige. Den her den blev lidt misformet. Men whatever. Min stemme den er lige hakket lidt, så den er måske lige lidt anderledes. Jeg ved lige, hvad der lige skete der. Men jeg håber, at det er okay, og I kan ignorere det. Det lyder virkelig mærkeligt, men normalt der bruger jeg altså den her Maybelline. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Det er ikke en foundation, for den dækker ikke, som en foundation dækker. Så jeg er ikke helt sikker, på, hvad det er. Men normalt der bruger jeg den bare rundt i hele ansigtet, på den på næsen. Den har jeg ikke brugt i et par dage nu, fordi at jeg føler, fordi at den har jeg brugt noget tid, så jeg har bare lige prøvet noget nyt. Men jeg skifter lidt en gang imellem med at bruge den og ikke bruge den, så I kan købe den, hvis I har lyst. Det betyder, at vi går direkte til concealer, og der bruger jeg den her concealer fra Catrice. Okay, så nu har jeg taget rundt de steder, jeg bruger min concealer. Husk, at I skal ikke tage det samme sted som mig. I skal bare bruge det der, hvor jeg har behov for det. Det er bare, fordi jeg har lidt urenheder. Så det er derfor, jeg tager det de her steder, men normalt vil jeg bare foreslå under øjnene, rundt om næsen og panden. Jeg kan ikke lide at blende ud tørt, så jeg bruger altid fixing spray. Jeg bruger den her for Essence Fix & Last 18 Hour. Og så tager vi ellers bare lige min beauty blender, og så blender vi det egentlig bare lige ud. Så nu har jeg blendet det ud, og nu går vi videre til blush. Jeg bruger den her Vera Beauty Blush i farven Encourage. Den er lidt, den ser lidt mørk ud i det, men den er faktisk helt fin. Og blushes har det jo også med at blive lysere, når man blender dem ud.
Okay, så nu det bliver nu ud, og jeg ved godt, at det er ret dramatisk. Men jeg plejer altså lige hurtigt at dabbe det lidt med min bilbjerne lidt hen ad vejen. Fordi at det hjælper lidt, og så til sidst er der lidt produkter, som hjælper med, at det ikke bliver lige så vildt. Videre så går vi til contour, og der bruger jeg den her Makeup by Morio contour, og det er i farven Medium. Og der bruger jeg kanten og tager det sådan lige under min blush. Så nu har jeg taget det på, og så i bunden er der en børste her, som jeg så bruger til at blende det ud. Så nu har jeg blendet det ud, og jeg ved godt, kenderne igen, de ser meget dramatiske ud, men kamera lyver, og man kan næsten ikke se det i videoen. Og igen, så dabber jeg det lige lidt med min beauty blender. Næste step, der bruger jeg så min fixing powder, eller jo, det er en fixing powder. Og der bruger jeg den her fra Essence. Det er deres All About Matte Fixing Compact Powder, og min er altså gået i stykker. Men den du har, som den skal, så jeg gider ikke købe ny. Og jeg foreslår at købe en Powerpuff til at købe den. Min er lidt crusty, fordi jeg har haft den i et stykke tid. Der tager jeg det ellers bare under øjnene. Så nu har jeg lagt det. Nu skal vi altså til powder blush, og der bruger jeg den her Dior blush i farven 001. Og jeg ved godt, at den og min Real Beauty Blush ikke er samme farve overhovedet. Men det har jeg ikke så meget imod nu, hvor Real Beauty Blushen er gået lidt væk. Så de mixer sig lidt sammen og bliver sådan en virkelig flot pink farve. Nu skal vi til highlighter, og der bruger jeg også den her fra Essence. Det der Skimmy Glow highlighter, den her. Og den tager jeg altid lige på toppen af min kind og lige for enden af næsen. Nu er alt med ansigtet faktisk færdigt, og nu skal vi bare til en sidste step, som er mascara. Jeg bruger den her Skyhair mascara, og jeg har taget den i vandtæt, fordi at jeg hader mascara, der ikke er vandtæt, fordi at de ryger så hurtigt af. Og jeg finder, når man blinker, så ryger det bare under øjnene så hurtigt. Og ja, jeg bukker altid mine vipper før, men jeg har fået lavet mine vipper, så det er bukket i forvejen. Nu er mine vipper færdige, og jeg ved ikke, om man kan se det så godt. Jeg håber, I kan se det sådan okay. Til sidst, men ikke mindst, så bruger jeg fixing spray, og den som tidligere. Og så husk altid lige at lade det tørre, før I gør noget med jeres ansigt eller sådan noget. Det var ellers bare min make-up-rutine, og så håber jeg, at I kunne bruge det til noget og så videre. Udover det vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Husk, hvis I ikke allerede har gjort det, må I meget gerne gå ned under videoen og smide et like og slå klokken til alle notifikationer. Og så håber jeg nytten, og så må I fortsætte en rigtig dejlig dag, morgen, aften, hvornår I ser dem. Hej hej!